løsladt. Det er blevet sværere at få lån og kreditter i banken. Det mener næsten hver fjerde virksomhed i en ny rundspørge fra Dansk Erhverv. Men politikerne er uenige om, hvordan virksomhederne skal hjælpes ud af krisen. Helle Thorning-Schmidt og Socialdemokraterne vil oprette en statsbank med 50 milliarder kroner. Her kan sunde virksomheder, der får nej hos bankerne, låne penge. Økonomi- og erhvervsminister Lene Espersen og regeringen satser til gengæld i stedet på en kreditpakke på 5 milliarder kroner. Den skal så sætte gang i landets eksportvirksomheder og sikre mere risikovillig kapital til virksomhederne. Dao Aviation i Roskilde lever af at vedligeholde og sælge fly og flymotorer til hele verden. Og det går godt for virksomheden. I virksomhedens 30-årige historie har vi den største omsætning nogensinde. Vi har den største vækst nogensinde. Kan du give mig en lille hånd her? Netop nu lægger Dao Aviation sidste hånd på regnskabet for det seneste år, og det viser et overskud på 2 millioner kroner. Alligevel oplever virksomheden, at det er blevet sværere at få kreditter i banken til investeringer og den daglige drift. Vi siger nej til arbejde lige nu. Vi siger nej til motorarbejde, vi siger nej til flyarbejde, vi siger nej til handler, fordi vi ikke kan få dem mellemfinansieret, på trods af, at vi mener, der er rimelig god sikkerhed i de varer, vi køber ind og kan sælge videre. Står det til Socialdemokraterne, er løsningen på kreditproblemerne en statsbank. Den skal låne penge ud til sunde, små og mellemstore virksomheder, der ikke kan få kredit andre steder. Det er små livsværk, der risikerer at skulle dreje nøglen om, og det er selvfølgelig også en masse ansatte, der risikerer at miste deres arbejde. Og vi kan ikke vente på, at der bliver konkurrence i bankerne igen. Samtidig med, at Helle Thorning-Schmidt præsenterede sit forslag på Socialdemokraternes sommergruppemøde, holdt Lene Espersen møde med erhvervslivets organisationer. Her uddybede hun den kreditpakke, som regeringen præsenterede i sidste uge, og hun tog afstand fra forslaget om en statsbank. Så er det min store bekymring, at det vil være de mest risikable, dubiøse projekter, der så vil glide over til staten, og som skatteborgerne altså skal finansiere med meget store tab til følge. Hos Dao Aviation tror direktøren mere på de tiltag, der ligger i kreditpakken, end i at opbygge en statsbank. Bankerne har jo bevist før, også i samarbejdet med os, at de sagtens kan, og det er mere rammebetingelserne, vi skal kigge på. Det er sikkerhedsstillelsen, vi skal kigge på. Og hvis vi får det på plads, så er jeg sikker på, at vi kan bruge de mekanismer, vi har, og de relationer, vi allerede har. Og det vil være dumt at starte med at udvikle hjulet igen. Lene Espersen vil nu fremsætte kreditpakken som et lovforslag.